Velkommen. Jeg skal have skiftet skift, som man siger. Jeg skal have det her hydrauliske skift på herover. Der også sidder et hydraulisk skift, men et andet hydraulisk skift. Så det man gør, nu skal jeg lige vise, hvad man gør. Nu sætter jeg lige kameraet her. Så jeg kunne jo måske have forberedt kanterne, men altså, jeg har masser af tid, der ser de her videoer. Man tager sin håndmukker, og så tapper man lige de her tapper ud, og holder skiftet. Man skiller selvfølgelig lige den hydrauliske slange af, sætter en træprop i, så der ikke løber 2 liter olie ud på dørpen. Så tapper man lige de her tabs ud. Det er hårdt arbejde jo, fordi det er jo nogle tykke sager. Men faktisk. Faktisk så er det sådan, at hvad I ikke kan se på videoen lige nu, det vil jeg gerne afsløre for jer, at det jo ser relativt simpelt ud, det jeg har gang i. Skulle man lige umiddelbart tro, det også var. Men det er sådan, at når man har sådan en hjemmelavet aftrækker her, og en banehammer fra Harald Nyborg, så skal jeg sige jer, at det der synes simpelt enkelt og lige til, det er noget, der trækker til mig. Det er simpelthen ikke flere kræfter i armen. Det sidder så satans fast, man får det jo ikke. Det er ikke noget godt. Kom ind og godt. Nu mangler jeg min kone til at holde den her.
Det er nok et urimeligt lang video. På en måde, den er jo skåret ned, I skal huske. Der er 2 dage. 2 dage, der er skåret væk. Ja, 50% done. Thank you.
Jeg kan nok se, at jeg er nødt til at opgive og redde de bolde. Fordi at de sidder jo bare fast i det næste stykke, fordi de er stukket i enden. Crap. Crap war. Det har taget 2 dage at brænde den hjemme igennem herovre. Sådan der. Med banehammer. Det er den som skal. Det I måske ikke kan høre, kan jeg høre, og det er, at det er noget lort. Jeg er nødt til at ringe til Hydrena og bestille 2 nye bolde, selvom det er til Sydlandet. Det er til Sydlandet, det ser utroligt tæt ud, så er de jo ude. Så er der mega lang vej. Gæst. Der er kun én ting at gøre. Satan. Sørg for at få det smurt ordentligt næste gang. Og så... Jeg kan bare se om, at jeg sidder der siden 1906. Lige inden at save skiftet op. Eller kotten. Og banke hjemme ind igen. Det bliver sådan, det er. Det er sådan, det er. 2 nye bolde skal jeg bestille. Du skal altid at tage sikkerhedsbriller på, når I kører med store vingeskift. Til Anders fra Hygiene, lægechef, og så spørger om jeg ikke må få noget rabat. Jeg håber, jeg fandme har mået sådan et par bolder. Det kan jo ikke være rigtigt.
Rabat. Ja, så er kun en igen. Skal jeg bare bat? Hælde. Prøv at se, der er nogle nye folk. Skrækkeligt. De er jo ikke engang slidt. Ingen slid. What to do? Helt nye bolde. Bare ikke få os ud. Det I vil se nu, det er, at to dages arbejde derovre. Det er det mindste så undgiver at ødelægge skiftet af. Til jer, der har set med, det her lækre hydrauliske skift lige nys. Afmonteret, det er et såkaldt H.
HHG eller HGG. HHG 2. Jeg skal nemlig have et HHG 3 på. Det er ikke fordi, at jeg hellere vil have et HHG 3 på, fordi jeg skal... Det ved jeg ikke, om jeg hellere vil, men... Det er mere fordi, at... det er utæt, det her. Så et utæt skifte. Var det noget? Så skal I bare ringe. Så skal jeg lige have stumper ud. Måske skal jeg have købt noget nye. Når jeg alligevel skal have nye bøjne. Så skal det have nye børsninger. Det ser nok ikke så skidt ud. Så rabat, skal have bredt rabat. Kan man sætte nye løsninger lige her, hvor man er ved det? Det skal vi også. Hvis vi skal få en rabat, så køber jeg en ny børstning også. Rabat. Nå, det var det. Så kan man jo sige, at... Vi har lige de sværet på kortet. Til at sæve dem over. Oh.
Ja. Hun bestilte et par bolde. Nå, jeg er nok nødt til, vi er nødt til at stoppe her. Som I ser, I kan lige få lov at se bøsningerne, når nu jeg alligevel har set med i 40 minutter. Nu skal jeg have noget lys. Fordi at nu skal jeg til at rydde op. Og så er jeg bange for, at det bliver for kedeligt for jer at være med. For indtil videre har det jo været super spændende. Kan man se der? Der, ja. Der er stadigvæk det gule teflonværk tilbage. Så det er der, de er da ikke slidt op i bøsninger endnu. Jeg tror bare, at jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, I har set hvert et minut, fordi der har jo været spændende momenter undervejs, og I vil jo have gået glip af dem, hvis jeg har spolet i filmen. Vi ses.